også, hvis man prøver at regne lidt sammen på, hvor meget FIFA han egentlig har spillet de sidste 5 dage, også kommer til. Han tænder den afsted, det gør han, venner. Nej, ikke offside. Så tror han, står 1-0. Yep, det gør den. Ja, men jeg synes, det er formidabelt lavet. De her ball rolls så tæt på keeperen. Køligt af Roberts. Og det har trukket op til et mål fra hans side for kort tid siden, der ramte han trekant sammenføjning. Og så skulle hver hold tage en spiller, som startede på bænken, som skulle stå og være linjedommer. Nej. Og det var sjovt nok, hver gang, at jeg tog raid med frem, så var jeg selvfølgelig offside. Det var modstanderens udskiftningsspiller. Og omvendt, for når de angreb, og de følte, at de stod onside, så var der altså også bare offside hver gang, uden nogen tvivl. Og dommer, han dømte det bare. Så, ui. Ja, det er slut nu. Og ja, en lille side anekdote. Ikke desto mindre. Slutter 0-0. Ja, fandt.